rockfest her på skolen. Og vi kan altså godt sige, at det bliver simpelthen så lækkert. Det bliver rent faktisk sådan, at hvis man lige kommer med en flink fyr eller en flink pige eller sådan noget, så kommer der til at være et sted, hvor man kan gå hen, lige at få taget et lækkert billede, lige stå der og se lidt godt ud og sådan noget ting, og så vil der stå sådan nogle rigtig gode fotografer lige at tage nogle dejlige billeder af jer. Så I kan se, hvor godt I egentlig så ud efter den her fest. Men det er jo ikke det eneste, der er, hvad du mener? Nej, for endelig kan vi drenge få lov til at stå og grinde om den pige, vi har gået og kigget på hele aftenen. Der kommer til at være noget classic music section, og det bliver noget også med det bliver noget Justin Timberlake med Senorita. Ja, det bliver skide fedt. Det kommer der til at være. Og jeg har hørt, især piger går sådan og siger, hvad skal jeg tage på? Jeg ved ikke, altså skal jeg gerne kjole? Nej, altså vi går ikke ud og påkræver, at I køber den fineste næse eller den dyreste kjole. Bare gør lidt ud af det. Det vil være skide fedt. Fordi så er vi i hvert fald sikre på, at festen bliver 1000 gange federe. Det var jo sådan, at, jeg skal også lige huske at sige for filen, det er fredag deadline 23.59. Den her fredag, I skal huske at købe billet. Men det var jo faktisk sådan, at sidste gang, der var Ulrik ude og se, at vi skal jo finde en eller anden, der kan ønske os en god gymnasiefest. Så vi tænkte, jamen, vi kunne prøve at se, om vi kunne få dronningen til det. Vi kunne desværre ikke få dronningen til det, men I skal høre godt efter den her gang. For jeg ved godt, folk kan gå rundt og tænke sådan, Ruth, hvorfor hedder Næstved Gymnasies festudvalg egentlig Ruth? I har gået sådan lidt og tænkt over det, ikke? Vi har forklaringen med til jer i dag. Jeg vil godt ønske jer alle. Okay, hun kommer her, Ruth altså! Og Ruth, ja, hun hedder Ruth. Du vil jo godt sige noget til hele gymnasiet, vil du ikke godt det?